Hættes. Jeg vil næsten sige, der skal hættes. Vi skal have Pulle Hus. Vi skal have ham med op i de højere luftlag. Vi skal have ham med op i den offentlige kommentar. Men næsten det. Thank you.
Søren, så skal vi så med at have målt op her for første gang i den her klasse. Ikke,